Vi skal lige en lille smuttur forbi Rasmus og se, hvad han går og laver lige her inden jul. Hej. Hej Rasmus. Hej hej. Vi kiggede lige forbi dig, fordi vi vil gerne høre, hvad du skal til jul. Hvad ja. Du går og laver. Jamen, jeg skal holde fri, ligesom de fleste andre danskere. Mm. Så ja, vi har en, der kommer og passer hestene og holder øje med dem. Og så kan vi andre spise noget julemad. Så det bliver dejligt. Så I bliver hjemme? Vi bliver hjemme. Dine lille familie. Ja, nemlig. Ja. Ja. Og er der nogle andre ting, som du kan løfte slør for, som du har gang? Ja, så i PT er vi ved at bygge en stald mere, så vi udvider lidt med bokse også, fordi vi forhåbentligvis kommer til at skal ansætte en mere her henover, sådan i løbet af det næste halve år, forhåbentlig. Også sådan, at vi kan udbygge den forretning med salgshester, som vi godt vil til at gøre lidt mere. Okay. Hvad skal det være for salgsheste? Er det en høj prisklasse eller eksklusive salgsheste? I den højere ende, kan man sige. Hvis det skal betale sig for os at arbejde og udvikle med dem, så skal det være sådan lidt dyrere heste. Så det vil nok sådan typisk være fra 75 og op af de heste, som vi vil tage ind til, hvor jeg selv vil indkøbe dem og arbejde med dem og sælge videre. Ikke? Det vil sige, at det er nogle heste, der har en kapacitet til at gå nogle middelklasser? Lige nøjagtigt, ikke? Og så gerne selvfølgelig helt op til topniveau. Dem skal vi jo også have nogle af. Ja. Som også kan bruges til avl og sådan noget. Ja, netop. Ja. Og det er jo også sådan en videreudvikling af det her salgsarbejde, jeg har haft sammen med Niels Christian her det sidste år. Så sådan, at man arbejder videre på de fronter. Ja. Og har I også allerede solgt nogen? Vi har lige solgt et par rigtig gode hængs, der har også indkøbt en mere. Ja. Okay, det er spændende. Ja, så det kommer vi nok til at høre og se mere om. Ja, forhåbentligvis, ja. Det er rigtig fint. Og hvordan går det med Equus? Jamen, det går godt. Vi har haft vores bedste hår indtil videre, så ja. det har været en rigtig sjov rejse her i år også med det. Ja. Vi har fået mange nye produkter. Vi har fået mange nye produkter, og vi har fået åbnet det tyske marked. Vi har efterhånden 40% af vores salg i Tyskland, så det er jo også rigtig dejligt. Ja, det er dejligt. Imponerende. Ja. Og sidst, men ikke mindst, Icehorse Festival. Ser du frem til det? Ja, jeg glæder mig enormt meget til det. Det er meget spændende, men jeg synes, vi har samlet et godt team. Og, jeg synes, vi er ved at være godt på plads med de fleste ting. Men det er klart, med så stort arrangement, der er man ikke helt på plads, før det er færdigt. Nej, det er man nok ikke. Og så får man nok flere idéer. Det er klart, forhåbentligvis. Ja. Det var dejligt, Rasmus. Tak, fordi du tog dig tid til at fortælle lidt, hvad du tror at leve. Ja, det er også lidt. Rigtig god jul. Ja, tak og i lige måde.